husejere lader varmen køre for at holde fritidshuset frostfrit. Men DSB er både energi og penge, advarer energiorganisationen God Energi. Sommerhuslugten, den lidt hengemte åbne dør, man træder ind i, når man låser døren op til sommerhuset, kender de fleste. For eksempel havde det varmt op, for eksempel som et almindeligt hus hele tiden, jamen så bliver det mere fugtigt, og helt sige, det er en myte, det mener jeg ikke sandt. Men det giver god mening at spare på energi i sommerhusene, hvis man tager sine forholdsregler, siger hun. Og sørge for at have det tømt for ting, der er følsomme over på frugtplads, og sørge for at have dynerne væk og tæpper væk og sådan nogle ting. Men mellemløsningen ved at besøge sommerhuset en gang imellem for at varme det op, er faktisk den værste, for det får fugtigheden i træet til at svinge drastisk, siger Eva Møller Greenpeace sidste år. I den første sag her er det dog ikke Greenpeace-materiale, der er blevet brugt, men GPS-optagelser, som Fiskerikontrollen selv har lavet. Bødestraffen er lavere end det, anklageren havde forlangt, og advokat for fiskeren Morten Rosendal er godt tilfreds. Vi er glade for, at bødestraffen er reduceret i forhold til det, der har været forlangt. Vi har håbet på noget mildere straf, men der ligger en del fast praksis på, hvordan man dømmer her. Det er en speciel sag. Der er mange handels- og krigsskibe fra EU og NATO i de piratfyldte farvande ud for Somalia, gjort livet svært for piraterne. Hvis der ikke sker noget, der ligner et mirakel, bliver en 91-årig syg, svært dement og næsten blind kvinde netop nu anbragt i et fly i lufthavnen i Arlanda ved Stockholm og udvist til sit fødeland Ukraine. Beslutningen om udvisning har vagt oprør i Sverige, hvor mange er chokeret over det spejlbillede af svensk medmenneskelighed, som sagen tegner. Flyet fra Arlanda til Kiev i Ukraine kan være med torden. Termometeret holder sig mellem 9 og 12 grader, og vinden bliver jævn til hård fra syd og sydvest. I nat til dels klart vejr, men også spredte byer, især i Jylland, og temperaturen er mellem